man. Hej alle sammen, og velkommen til den her video, hvor vi skal lave banan og Sprite challenge. Så ja, det bliver lækkert. Så vi spiser. Jeg kan så bare op til fuck sake. Fuck, det er klart det her. Jeg er dårligt. Følelseskraften sådan. For helvede! Ej. For helvede, mand! Det er svært som bananmus. Det er virkelig godt nok. Hold klart. Det var med næsen. Flyt dig, jeg skal føre mig fræk mere nu. Du kan bruge en æblenbom. Jeg skal kraftedeme ikke have mere, mand. Det kan man fandme ikke klart. Det er spring. Flyt dig, så skal jeg fandme i gang. Det kommer næsen af. Fuck, det er klart det her. Flyt dit ben, så brækker jeg på det. Jo, kom nu der. Der kan lige bytte. Nej, du har brækket dig. Nå ja. Det er jeg glemt til. Nej. På den fisk, så gå. Ja, jeg er færdig. Jeg er dør nu. Jeg har brækket næsen. Det var uden næsen? Ja, det var uden næsen. Fuck, det er ulækkert. Hvorfor gør jeg det? Fordi der er ungehed til op og sådan noget. Nej, hvor er det ulækkert! Fuck, var det klar med det? Nej, det ved jeg ikke, hvorfor jeg har ikke købt noget. Jeg har ikke købt noget. Okay, det er sprøjter! Du samler den der op. Nu skal jeg næsten drikke. Det samme kan få op.
fik han hele op. Det går ud af næsen, det går ud af næsen. Prøv lige at den her. Tre den her, jo. Øj. Shit! Åh, for fanden, mand. Sådan, så er han færdig. Jeg kan mærke, det sidder i fucking halsen og på vej op. Skal vi se. Fy for helvede. Ja, det er fandme klamt, det Det der. er klamt. Det var alt for i dag. Ja, tak fordi I tak så med. fordi I så med. Og husk at like og subscribe og kommentere alt det der Og pis. del. Og skriv ned i kommentaren, hvis I har nogle idéer til nogle challenges. Ja. Farvel.